Et nyt initiativ sætter fokus på madspild på de danske restauranter. Restauranterne har nu mulighed for gratis at få termoposer, så deres spisende gæster kan få resterne med hjem i en goodiebag. Initiativet vækker begejstring. Det er en god idé. Det er jo tit, der er noget tilbage, som man ikke kan spise, og hvis det har været lækkert, så vil jeg da gerne møde det igen næste dag til frokost. Jeg synes heller ikke om det store madspild, der er. Så jeg synes, det er en rigtig god idé, man kan få noget med hjem. Jeg synes, det er en rigtig fin idé. Jeg ved godt, man ikke bruger det så meget herhjemme, men vi har faktisk boet i Amerika i mange år. Der var det en udbredt praksis, at man gjorde det. Det er dog ikke lige meget, hvem der spørger, om resterne skal med hjem. Det er tjeneren, der skal tilbyde gæsten at få en goodiebag. De færreste vil nemlig selv spørge efter den. Jeg synes, det var sådan lidt akavet at spørge om. Og hvorfor det? Jamen et eller andet sted, fordi at det gør man jo bare ikke i Danmark. Vel, det er noget, man ser på amerikanske film, at de store damer tør læne sig frem og sige, om de kunne få en æske til resten af pizzaen. Jeg synes bare, det ligger sådan lidt ud over, hvad vi plejer at gøre her. Vil du selv bede om en doggybag? Nej. Hvorfor ikke? Jamen, fordi det ikke er noget, jeg er vant til. Det er ikke noget, jeg... Eftersom jeg ikke er blevet tilbudt det, så er det ikke sådan noget, jeg ved, om de har jo. Selvom gæsterne er enige om, at goodiebags er en god idé, er der et stykke vej endnu, før det er en selvfølge at bede om en goodiebag. Nu er det ikke så udbredt endnu. Når det bliver det, så tror jeg sagtens, jeg kunne finde på det. Hvis der er mad til at tage over, så, som giver mening at tage med hjem. Charlottehaven på Østerbro er en af de restauranter, som har været med, siden initiativet startede i januar i år. Gæsterne har taget så godt imod goodiebaggen, at restauranten vil blive ved med at tilbyde gæsterne at få deres rester med hjem. Det koster os jo ikke noget at fortsætte med det, så det ser jeg ikke noget problem i, men det er jo mest for ligesom at sætte fokus på problematikken, at man skal være opmærksom på madspild og sikre, at det ikke løber løbsk.